YouTube. Og ups. Er de der gode, vi spiller mod? Nej, det er Er de rigtig gode? rekrut. Og vi spiller sådan en her for 10 minutter, og så slutter vi lige. Gør vi? Okay. Ja, det gør vi så bare. Sætter vi det herovre. Okay, jeg hader den her pistol. Hvor mange har du bare? Stod bare 3. Vi har masse våben. Jeg har kun dræbt til 1. Jeg har dræbt 2. Jeg har dræbt 3. Du skulle have dræbt 4. Nej, du har dræbt 1. Der står sgu da lige der. Jeg har dræbt 3, du har dræbt 2. Okay. Au. I'm coming! Du motherfucker! Du motherfucker! Ojo. Der er lige et par idioter, der får skyde på mig. Men de fik ikke kraft. Det stemmer. Der ligger en død mand. Det stemmer. Eller? Motherfucker! Er du på? Du bliver stormet. Det vidste jeg godt. Og mig, den er vist Mads, der er afgivet her. Og det er Tino, der er henne, eller, det er hvad? I øverst, eller øverst. Det er dig, eller hvad? Ja, det er mig. Så er det mig her med. Da la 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 la. Oh la la la. Hvor er du Oh egentlig? la la la. Jeg er inde i fly. Nå, der står sgu lige. Kommer en hen mod dig. Angrib! Angrib! Hvor er han henne? Der! Angrib! Så står sgu også en og like. Der var sgu også en, der ville like min video. Hvor er han? Der! Det er svin! Die, homie! Hey, Jeg tager bare andre folk. Mads. Jeg kan se dig. Jeg er lige bag ved dig. Jeg er lige bag ved dig. Hej. Jeg har ikke set dig. Jamen, jeg står også lige bag ved dig. Mads, prøv at kigge bag ved dig. Jeg er her. Hvorhen? Så kig der. Ja, jeg er lige her. Du er drollet. Her, Drollet. kan du se mig lige her? Skyd ham! Kan du se ham? Nej. Der var en eller anden, der var ved at blive død. Eller en eller anden, der prøver at kille mig. Go! Jeg er en street motherfucker. Jeg har lavet 18 kills. Jeg har lavet 23. Nej, ikke spil det. Du har kun lavet 5. Nu har jeg så lavet... Ej! Maxer! Motherfucker! Så tager jeg lige det andet. Amateur. Og jeg vil lave sådan en, hvor det... Sådan en parodi-agtig måde, ej. Af hvad? Nej, ikke noget. Parodi af hvad? Ingenting. Af en ged med nosser, så store som en havetraktor. Jeg vil lave en parodi af mit hus. Og så bliver det godt nok en grim parodi. Så bliver det godt nok en grim parodi, hvis det er Edith Fierks. Og I må også gerne sige, fordi jeg vil nemlig gerne lave sådan noget en gang, hvor I bestemmer, hvad jeg skal spille og sådan noget. Bare det spil, han har. Jamen, det er lige meget.
det så. Hvad hvis det er til Playstation? Så der er en masse Playstation. Det kan man jo, det kan man egentlig godt. Så kan I bare skrive ned i kommentaren og se om der er for et spil, I synes, jeg skal spille. Og I skal skrive i kommentarerne i den her video. Fordi så ved vi, det er noget med det at gøre. Og der står sgu lige en dreng, der gerne vil flyttes. Og det Nå, må det er I ikke gerne, dig. men I skal ikke. I skal ikke. Men I det må skal gerne- være i den her video, hvis Men I I skal må gerne skrive skrive, der skal være 20, der siger på et spil, at det skal være det. Der skal Ellers være flertal. Der skal være flere end 20, ellers så gider jeg ikke at tage det spil. Ej, hold sgu da kæft. Flere end 10. Nej, mere end 10, ja. Hvis der er mere end 10, så gider jeg godt at tage spillet. Men hvis der kun er 2, så spiller jeg ikke spillet, fordi så... Jeg er lige bag ved dig. Men I må gerne skrive i kommentaren, hvad jeg skal spille. Om det Men er I Team skal Fortress, ikke. I skal ikke, men I er bare meget eller søde. Modern Warfare, Har du Modern Warfare? eller World of Warcraft. Hallo, har du Modern Warfare? Ja. Nå ja, det er en dejlig. Og I må også gerne spørge om måske... Hvad kan jeg sige? Hvad kan du sige? Det ved jeg ikke. Og I må gerne skrive, hvad for noget spil I gider. Men jeg skriver lige også om jeg gider at spille det spil. Eller, nej, det er lige meget, om jeg gider at spille det spil. Men så kan jeg lave nogle videoer, hvor det er... Og du siger da selvfølgelig navnet på den der, eller på nogle af flertallerne, som der skrev spillet. Ja. Så kan du bare lige kigge på en eller anden ting, hvem der skrev. Sjældent Mikkel Rasmussen, han skrev, at jeg skulle spille Assassin's Creed 3. Ja, men I kan også sige, om jeg skal spille Assassin's Creed 3, 1, For det har han. Brotherhood. Han har 3'eren, og du har også 2'eren, har du ikke? Jo. Og du har ikke Jeg har også 1'eren. Så har jeg ikke flere. Har du 1'eren også? Så kan jeg også bare, hvis I vil have, at jeg skal købe. Har du også 1'eren? Spille Assassin's Creed. Har du 1'eren? Nej, det har jeg ikke. Hvis I vil have, at jeg skal spille Assassin's Creed Brotherhood eller sådan noget. Ja. For helvede. Investerer bare. Fuck! Du skal i hvert fald ikke Husk at skrive det ned i kommentaren. Og like og subscribe min video. Man kan ikke subscribe min video. Man kan subscribe din kanal. Så bare subscribe. Og like. Ja, det var også det, jeg lige sagde. Og skriv i kommentaren. Nej, du sagde... Og så husk at skrive i kommentaren om, hvad for et spil jeg skal spille. Eller I skal ikke huske det, hvis I ikke gider. Eller om det er Team Fortress Beta, Team Fortress 2 Beta eller sådan noget. Beta. Beta. Jeg er jo ikke dum, vel. Jeg bliver jo bare lidt grin ved det. Og jeg bliver lige gennemplukket af en narkomongol med hestehaler. Og så siger vi farvel, når vi videoen er færdig. Eller når vi har klaret den her bane, eller om vi taber, eller hvad vi gør. I klarer den jo sikkert. Og så skal jeg bare lige lade personen. Og så... Og jeg har også en sniper. Eller, ja, jeg ved så Og ikke, jeg må hvad det skrive lige hvad I vil, så downloader det, eller køber bare spillet. Eller køber det. Ja. Der vil jeg lige nakke. Og det er Assassin's Creed. Du har allerede Assassin's Creed. Du har både det er toeren og Brotherhood eller sådan noget, eller Revelation. så kan du bare downloade det, eller... Det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke fået det til computer. Nej. Nå, okay, så du kan hellere købe det, eller hvad? Ja. Det er fuld HD, nemlig. Og så har jeg også glædet med at spille det derhjemme, eller herhjemme. Så kan man jo huske, at det var fordi man købte det spil, det er fordi der var en på YouTube, der skrev, at man skulle prøve det. Ikke også? Og I må Ikke gerne også? skrive jeres fulde navn, i stedet for bare Så kan man sige, fordi man begyndte at spille det, det var fordi, at der var en på YouTube, han skrev, at han skulle spille det, men vi vil sige farvel, og håber I